Han er sådan en kvær. Kom nu. Nå, er det rigtigt? Det er meget. Det er sådan ikke allerede. Så vi nok ser en godt til. Det kan de ikke, så de kan vælge der. Vi er sat tæt på. Lige så I er klar på at løbe sammen med dem, I nu engang er sammen med, og I er gruppe 1. Vi her, vi løber, og vi løber, de løber tværs over her. Vi løber langs grusvejen, så slår vi trumpen igen. Den vej, og så? Ja, det er gruppe 3, den der vej, også gruppe 2, lige op her. Herovre, Kasper. Ja, det er rigtig fedt, må du være. Hvad styrer vi? Er bare dem der, eller hvad? Ja, vi skal ned langs Skuesegn, hvor vi kom fra, så står vi kort med ind mod Torben. Ja, slutligt. Vi går på den anden side der. Så er det bare... Det er ikke bare byen. Vi skal have deres vi skal have deres respawn. Ja. Hvad var det? 60 sekunder. Ja. Blinker den. Skal vi dele dem derude, ja. Kan vi aftale her på forhånd, hvem to af os der kigger bagud, når vi er stormet frem? Nå, det er god idé, det er mig eller så ikke. Ja. Jeg kan godt være med på at kigge bagud også. Det er fint. Bare så vi har, fordi de kommer jo derfra, så på et eller andet tidspunkt skal de nok komme med ryggen på os. Ja.
Nej, alle mand ikke. De mig kan i hvert fald ikke regne, men lige meget fanden, I sætter mig selv. Skidt det bare. Så er den lagt ud. Skulle bare høre dem af... Du stopper på, vi skal over hen, de kaster dig. Ja, men de har taget vores dækkevogn. Nej. Den er bare flad. Jeg fik ikke nej, Kasper. Du må ikke. Du skal løfte den her gang. Så løfter du bare sækkevogn. Det er det jo. Det er også lidt der, jeg tænker. Du løfter sækkevogn. Det er også lidt der, jeg tænker. Det er bare mig, der har ikke formidlet videre, at vi vil bruge den. Du skal sgu da stadigvæk stable dem alle sammen, og så to mand løfter. Vi mangler sgu da lige der to unge drenge. Nej, han kommer der. Han kommer der. Jeg tror måske, de er smuttet. Er de smuttet? Ja. Nej, de sidder og spiser op. Det gør de da. Ja, det er godt. Men... Ja, nu, vi snakker lige taktik. Bakke lige lidt væk. Jeg sidder kun lidt. Ja. Oh ja. Yeah. Er det billede? Vi skal bare frem. Det er sådan to hånd. Ja, det skal vi jo nok. Vi skal være stærkt. Vi kan godt få dig til at høre. Alle sammen fire. Men vi skal være klart. Ja, det skal vi nemlig. Sådan også træder til, når det står lyst udenfor. Vi får noget i byen. Blandt andet. Og så er der også nogle, der skal være nede. Hvor er der ikke helt op i byen? Så er det 5 minutter, boys. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Ja, men vi kan prøve at se, om vi kan komme ind til den der tunnel der, i bygningen. Ja, det har jeg ingen idé om. Lige bag labyrinten. Men jeg tror slet ikke, så langt vi skal. De andre kommer bagfra. Ja, men vi skal bare prøve at komme så langt ind som muligt. Ja. Det er godt. Og uden dem, der kan rock'n'roll.
Vi skal starte helt op i Brøndby. Hallo. Vi skal helt op i hjørnet. Kom med mig hurtigt frem. Ja, jeg tror det minst var længere tilbage. Ja, det tror jeg sgu. Ja, det ville vi. Det der selv en anden taktik. Ja, det er det. Hold nu kæft, man. Tag et kær, for alle stod der og vidste. Ja. Holy fuck. Det er det. Jamen, jeg ved ikke, hvad vi ved. Nej, der er ikke fyr på skid. Mike? Okay, de ligger. Ja, det er godt på bakken. De ligger helt på bakken et par hundrede meter. Må ned og respawn, hvad er det samme? Jeg er på bakken. Jeg er på bakken. Løg! Jamen, er det den vej der, vi gør?
De er lige fremme der. Det kan jeg godt. De er en del stykker længere fremme der. Begge sider. Vi har to op på bakken deroppe. Længere frem, eller hvad? Ja. Godt 20 meter længere frem i hvert fald. Kan man sgu da ikke. Der var en, der rykkede tilbage der. Herude igen. Gør det. Ja, det ved vi godt.
fordi jeg fucking keder mig. Det er så fucking kedeligt bare at stå og vende. Ja. Kan du komme ud igen? Eller? Det lader vi være med så. Ja. Tørne på hele kroppen. Jeg vandrer om 3, 2, 1. Står bare inde bag dækningen. I kan se, at de gennem sprækkerne på det dækning der. Jeg tror, de kan se os igennem sprækkerne på dækningen. Nej, det gør han sgu ikke. Skal jeg
Skal jeg så stille mig op, eller hvad? Nej, det er som om det hele er gået i kaos, sagt det. Jeg har et bånd her også. Har du et bånd? Ja. Jeg troede jeg havde et. Havde jeg ikke? Nej, hvad? Jeg har ikke, da jeg havde det. Ja, jeg har bare til 60. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Christian ville vist nok gerne have, at vi rykker op sammen. Men vi kan stå ham der, som var bare en nok. I hvert fald lidt hurtigere det der, man må.
er inde i buskaget. Skal vi længere frem? Ramt! Har flere liv? En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, ramt! 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Det er en skid, man. Læs i tarmen.
pisse irriterende. Ja, det er pisse irriterende, man kan se en skid. Du gør, eller fordi du bare... Nej, jeg fik fejl. Jeg kan ikke se noget igennem træer. Vi har en rød en død der. Ja, vi har så. Jeg er bange for, at hvis du går hen til ham, så står der nogen længere frem, der er bare en lang. Det er ham, det er dem, der har taget mig 2 gange. Hvor er det? Lad komme igennem det der fucking nej. Du skal i stærk, og du bare kigge det hele. Ja. Du ved det igen? Hva? Nej. Jeg kan bare høre noget. Snakken er fremme. Satan. Kom. Au. Au. Hvad? For fanden. Oj, shit, man. Ej, for helvede. Hvad? Det er rød, der står foran. Nå, det er det sidste liv. Så har jeg taget 5. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, ja, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Pas på, at de sidder længere fremme der. Jeg har ikke mere liv nu. Er du på mit hold, eller hvad? Ja, det tror jeg. Det er 5 gange, jeg har død, mand. Nej, det går nok. Er det rød deroppe, ja? Ja, det er rød, der ligger deroppe, ja. Okay. Der kommer kummen. Jeg har lige blivet sur for alt. Ja, det kunne jeg mærke. Høj ånd. Jeg er på hvid hold. Jeg er på hvid. Jeg også. Det må lige stemning hen med den hvide sin tid. Hvad sker der lige rundt om det? De skyder der, dernede fra i hvert fald. Jeg kan ikke se. Der kommer bare kugler flyvende en gang imellem. Kan du lige prøve en lille tid? Ja, selvfølgelig. Altså, jeg kan godt... Ja, oh, der. Hæt! Jeg kommer bagover. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tak. Ah, roligt, men det var jo, måtte jo ikke gøre inde i kross. Kun på overflade. Måtte det? Nå, ja, for fanden. Ja. Jeg er Simon er i stilling ved den hvide container. Jeg står her sammen med Zack og rummer hen ved den kotte. Pas. Vi er på den lille container ude ved hegn og rappelse, og sidder sammen med Mads. Niklas Liv, vi er fastlåst i terrænet ved højre om containeren. Vi har 6 minutter.
centrere, måske 10 meter længere frem. Ja. Mm. Så hvor skal vi have røgen hen? Vi vejer vinden. Vi skal om på den anden side herovre. Slut. Slut. Så vil jeg lige hive det ud, jeg har herinde. Jeg har et eller andet derinde bagved. Åh, en gren. Nu vil jeg tage det. Ja. Ja, det siger de. Fuck, jeg stod der lige. Er det blå dem, der har stået lige dernede, eller? De går fucking under på den der ryggen. Det tror jeg gerne. Game flut. Game flut. Skal jeg lige rydde op i min hånd? Nu ved slet ikke, hvad man kommer sådan nedad imod hernede. Nej. Så det er bare nærmest det samme, ikke? Viper i kæde. Ja. Fuck, man. Det var en lorte runde, synes jeg. Fuldstændig, mand. Min arm er bare helt... ...nettet. Prøv at se, jeg bare kigger siden i mig. Der er ikke nogen, der kan være smidt igennem. Altså, kom, lige kigge bare ud. Har du et lort spil? Ja, det var fandme et dårligt spil, mand. Først så blev vi bare meget ned til at starte med her. Så er vi bare låst fast ind i noget lortekrat. Det var bare en dårlig start, der bare kan ødelægge altså sådan. Ja, fordi så er der lige 20 minutter respawn. Ja, men... What? Den skulle lige have været lidt anderledes. Jeg skulle ham der for stor. Hvorfor har han gjort det? Altså, hver kvarter, fulde kvarter. Ja, det er det, i stedet for. Der har været lidt mere spændende. Ja. Det er fordi, at det er for mildsind. Det er for mildsind? De vil alt, de vil meget gerne blive sådan, ikke med i det, men de er også med til at stå for det hovedet hjælpe. Mm. Ja. Og komme efter, at har en rigtig. Ja. Altså, det må man jo også sige, altså det bliver det også, men og jeg det tror må, også. Og det må meget gerne være endnu mere mildt. Nå, okay. Det er også godt sådan, at hey, hey, hey. Du vil også godt sælge nogle billetter, ikke? Altså. Jamen det er også det, I gør. Det er også godt, det. Du vil godt have noget stille, ikke? Ja, nemlig. Altså, vi vil meget gerne have sådan en dag som i dag, det er meget mere missionsfald. Ja, det og det derfor, synes jeg også er mega, mega fedt. Men det er også derfor, de ikke kan lide, at vi løber. Der er de også lidt måske ikke... Ja. Fordi nogen spil, de virker frem. Ikke, hvis de kommer frem og bremser et eller andet sted. Mhm. Vi er her for at vinde, ikke? Det er jo det. Det er jo det, du går ud på. Ja, vi er jo ikke slået ihjel. Det er det. Men det var fandme, da vi i første runde her, vi startede midt på, ja. Så kom vi lige derop. Vi blev totalt meget nået. Ja. Så stod vi jo, kom vi lige præcis forkert til klokken ja. Dernede. Så var den lige akkurat ja, sådan. Så kunne vi stå vi der. Men det er faktisk også det også, når nyt han begyndte på med klokken. Ja. Fordi nogle gange så plejede det bare med, at så skulle være 4-5 mand, der måtte blive udstående. Ja. Vi har spillet klokken i sit tid, men det er også kørt på kvarter. Ja, men jeg synes ikke, at mange gange jeg har været her, har vi ikke haft klokken. Når det er kvarter, fungerer det ikke godt nok, eller hvad? Åh, oh. Jeg tror bare, det er Nielsen. Ja. Jeg kan godt lide det her med, at man har Netflix, altså man har distancen. Ja, det fungerer fucking godt. Ja. Det kan jeg øvrigt godt lide. Og det her generelt godt bare lige, at runderne er meget længere, end man er vant til. Så man skal lige være, og så specielt det her med, så er det kun 500 kugler med ud. Ja. Man bliver også nødt til lige at tænke, hvornår skal jeg flyve, og hvornår skal jeg ikke? Ja, nemlig. Ja, man kan ikke bare, holde på. Den gas, som du kan. Og så hvis spillet er en hel time langt, ikke? Nemlig. Så er 500 kugler lige pludselig ikke meget. Nej, nemlig. God. Oh my God.